Hej igen, det er mig, Marie. Ja, så jeg har bare lige noget til Linnea, så jeg skal nok høre alle andre. Det bliver også hej Linnea, du ved jo godt, hvem jeg er. Jeg håber virkelig, du får det bedre, og du kommer og sover. Og jeg elsker dig så meget, du er så sød mod mig, når jeg har det svært. Og jeg håber, du kommer, og jeg elsker dig så meget, som jeg jo selvfølgelig som en ven. Ikke på den måde, det vil være lidt mærkeligt. Men jeg elsker dig så meget. Jeg håber, du får det bedre, og ja. Så, ja, det jeg har bare til dig. Du er bare en kærlighed til mig. Og dem, der subscriber til mig, skal subscribe til hende. Hun er så sød. Og selvfølgelig den bedste. Derfor subscribe til hende. Så, ja, og jeg ved godt, hun er energi, jeg er hendes bedste. Men